Så skal vi se, om vi kan få dig trimmet lidt videre. Jeg gjorde det lidt på hans overkrop her sidst, og det var første gang, vi prøvede. Efter vi har købt den her Moser Max 50. Og den er faktisk rigtig god. Jeg har taget det korteste skær ovenpå på nederen her, så det er, man kan sætte ovenpå. Det er faktisk ret smart. Det virker som om, at han egentlig synes, at det var okay, men han har også prøvet at trimme et par gange. Det er en frisør. Og hun siger også, at han er super nem at have med at gøre, og det synes jeg egentlig også. Så i dag der vil jeg prøve at tage herop og sådan hernede. Prøv at se, om det kan lade sig gøre. Så. Nu prøver vi lige det her ned. Så dygtig, skat. Ja, det er så dygtig. Så dygtig. Det er så dygtig. Det er så dygtig. Altså, jeg har ikke fået noget kursus i det overhovedet, så jeg aner ikke, om jeg har gjort det rigtigt eller hvad. Men først har det egentlig bare været, været vigtigt, at hans pels ligesom kunne holdes nede i den her sådan kort længde, som gør, at han ikke kan bare lige knude eller sådan frisere lige lidt ud. Nu gør han ikke for helt så mange af de der filterknuder. Det er meget nemmere at holde hans pels. Så og det er dyrt at gå til trimmer, og det er også altid lidt smule stressende for dem sådan at skal afsted. Så vi blev egentlig enige om at investere i sådan en maskine her, som ligesom gør, at så kan vi tage lidt en gang imellem, og når ikke at blive for langt. Så det var egentlig grunden til, at vi valgte at købe en og prøve at gøre det selv. Det er ikke lige frem. Det er endelig dyrt at komme til trimmer. Det er så svært. Sidste gang vi havde næsten 800 kroner. Ja. Det er også penge, kan man sige. Hvis det er hver anden måned eller sådan noget. Men prøv lige at se, hvor dygtig han er. Han tager det simpelthen så flot. Se lige den smukke dreng her. Det er så dygtigt. Jeg fik det lidt af hovedet her. Ja, det er så dygtig, skat. Altså lige snart sådan er noget op med hovedet og sådan her op, altså. Han tager det, jeg synes, han tager det vildt flot, men man kan godt se, at han tænker sådan, kan der ikke gå væk med den der? Den er altså skide irriterende. Så det der er sådan her omkring, det er nødt til at tage med saksen. Og jeg har ikke nogen frisør saks, men jeg har de to her, som sådan er med runde spidser. Så jeg ikke kan kunne komme til at stikke ham ind i øjet. Ja. Så prøv at stå lidt op. Det er så dygtigt, skal jeg se. Ej, det er dygtigt. Nu prøver jeg lige at sælge med her hen af kroppen, fordi sidst der fik jeg ikke taget det hele, fordi jeg tænker, han skal lige vende sig til, at jeg gør det. Og han begyndte altid at virke, som om han syntes, det var røvirriterende at blive ved. Så men den kører så fint igennem hans pels. Der er simpelthen ingenting. Den glider bare lige igennem. Du er så dygtig, pussien. Du er så dygtig. Nu prøver jeg lige at tage lidt her om os. Og igen, altså. Gør jeg det rigtigt? Gør jeg det ikke rigtigt? Jeg har simpelthen ingen anelse. Så, men jeg ved ikke helt, om der sådan er regler for, når det. Han er jo bare vores lille hyggetrold her. Så det er jo egentlig bare et spørgsmål om, at vi får hans pels til sådan at se nogenlunde nydelig ud. Og så holder den nede i sådan en længde, som vi kan lide. Og som han trives med. Så det er egentlig bare det, jeg tænker. Det er sådan, det gør. Det er også en snak om, at hovedet være, op i hovedet skal det være længere end resten af kroppen. Og
Jeg tror bare, det er lidt det samme længde, og så måske lige det her forskelligt. Det bliver lidt længere. Det bliver absolut ikke, når man gør med maskinen. Det skåner vi for. I sidste, det var så i forgårs, der kom jeg lige til at gøre det her ved ørerne også, og det skal man jo faktisk ikke, der skal man jo egentlig bare, så vi sådan, kan se den, tage længden af den med saks. Man skal ikke sådan trimme selve ørerne. Det var sådan ligesom, det kunne jeg først se efter jeg havde gjort det, fordi det bliver sådan lidt takket, når jeg ser på. Jeg må gerne have de der fine, fluffy ører. Er du bare dygtig? Og så fordi det her skal være rigtig hyggeligt for ham, så får han også lige en lille køkken. Hvad skal du have i dag? Det er som kanin, så der er helt vildt. Okay, på. Her er du dygtig. Jeg tror nok noget af det, at der er nok lige nødt til at have lidt hjælp til at lige rent til at holde ham lidt. For eksempel så også have noget ved polen og det, men altså det er heller ikke sådan helt super, det er begejstret for. Så kan han godt sådan, begynder han sådan at trække polen til sig. Nu begynder han at gabe. Jeg ved ikke rigtig, om det er bare fordi han synes, det er så kedeligt. Eller hvad? Men lille skat, du er født som Shih Tzu. Ja. Det kan man ikke vende sig til. Pelspleje, det er jo en del af det her med at være Shih Tzu. Nå, vi prøver så, om vi kan tage noget herom. Det kan jeg mig lige ud af, at han synes, jeg kiggede ud af. Der var lige en del her. Ja. Prøv lige at se, hvor flot han, hvor dygtig han er, hva? Jeg er meget imponeret over ham. Jeg synes ikke, den larmer så meget. Og det er faktisk rigtig dejligt. Og den er, jeg har prøvet at mærke på den her, den er fuldstændig kølig. Den bliver ikke varm overhovedet. Ikke endnu. Sidst da jeg gjorde det, der synes jeg egentlig, at jeg var i gang med temmelig lang tid, og det blev overhovedet heller ikke varm. Så det er virkelig dejligt. Nu begynder det at se meget mere jævnt ud her på ryggen, i forhold til, hvad det var sidst, jeg gjorde det. På den her side, der bliver det sådan lidt. Nej, det går ikke altså sådan her. Du er så dygtig, du er så dygtig. Det er så længe han tager det så flot, som han gør her. Han er så nem at have med at gøre. Altså, det synes jeg. Det er så godt, at man kan gøre det selv. Nu prøver jeg faktisk snart min telefon, når man ruser ned. Står over på en pose. Ja, jeg kunne så godt tænke mig at prøve, om jeg kunne ordne det her om bagpå.
men jeg ved ikke, om han vil lade mig gøre det. Det er ikke et favoritsted. Jeg siger. Det er lækkert at se på. Er det bedre, eller hvad? Ja. Dygtig skab. Det er så dygtig. Meget, meget dygtig skab. Jeg synes, det er vigtigt at ikke bare svinge det igen, men altså ligesom lytte til sin hund. Jeg er stadig fuldstændig ny i det her. Albert, han er 8 måneder faktisk. Det var en blivet i går. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man hele tiden lader det være på deres præmisser. Og det synes jeg egentlig, om det er altså lige meget om det er til sådan en fin konkurrence. Eller det er bare ligesom Albert og sådan en hyggehund her, at det hele tiden er, at de synes, det er okay, at de synes, det er hyggeligt og sjovt, og ikke bliver for træls. Hvis det, så skal man altså være. Det håber jeg egentlig alle, som de her poter her, dem har man altså ikke så begrænset for. Det håber jeg egentlig alle, som også deltager med konkurrence og sådan noget. De gør det med respekt for hunden, men må ikke også, de gør det, jeg ved ikke. Håber det. Åh, så er det meget gammel bag ved øren her. Hvad er det der? Nej, hvor er du fin. Du bliver så fin, skat. Ja. Jeg skal have gjort sådan en udtønder saks. Det skal jeg ikke lige til. Det skal jeg lige have gjort. Ja. Og han ser også så betydeligt ud. Er det ved at være siden til, at vi skal stoppe, skat? Altså, man kan jo godt ligesom sådan lidt blive ved. Der er helt til nogle stritter og sådan noget. Så. Nej, hvor er du fin. Så fin du er. Professionel er du jo absolut ikke, men du kan. Han er da blevet lidt fin, ikke? Ja. Det var det, jeg havde.